han nu har skrevet. Men den eneste piger har været rigtig frisk i mit liv. Og pengene den sang var, at den skulle udgives, hvis han gav blivet med hende. Hun bor i sig sådan en uvis, min kæreste, så det skal sgu nok ikke have fordel. Men hun ikke kan finde kærlighed igen i dag. Så det er sådan. Dukker op ad gangen, og de folk giver slip på dig, så vi kan være fri.